Og Legolas. Og Gandalf. Ja, så er pausen over jo. Ja, det er ærgerligt for dig, hva'? Hovsa da, der var der lige en balrogkugle. Det er ikke sjovt, vel? Hvad fanden laver du? Men prøv at høre, Legolas. Når du springer over i køen, så får det konsekvenser. Jeg vil godt lade være med at komme og ødelægge det hele for. Når jeg en anden gang siger til dig, at du skal gå ned bag i køen, tror du så, du kan lære det? Det er en dødelig dosis, hvis du gør det der. Vil du godt stoppe det der? Fanden bilder du dig ind, mand! Run, you fool! Legolas er blevet ramt af nogle balrogkugler. Ja, vi røg lige totteren på hinanden op i Vestgården. I er allierede. Jamen, vi blev uvenner alligevel. Så skal vi rulle, Legolas. Desværre. Du dræbte ham. Ja, det er Gandalf. godt. Kan han ikke tåle tabe, eller hvad? Det tog til. Han er død. Jamen, han kan jo bare spille med næste weekend. Nej. Han er død nu. Det vil vi da lave om, det der, hvis han bliver så ked af det. Du kan ikke lave det om. Prøv at høre, vi kører realistisk. Og der er der andre ting, der heller ikke er helt realistisk her. Altså, vi sidder på klapstoler og spiser paptallerkener. Vi kan vel også lige lave den dumme balrog-ting om. Vi kører det realistisk. Vi kører det seriøst. Og du bringer bare en tarvelig, negativ stemning ned over spillet. Altså, jeg tror, det er bedst, hvis du pakker dine ting og så smutter. Det kunne du ikke mene. Altså, jeg anede ikke, at balrog-kuglerne var så magiske. Altså, det er ikke blevet informeret om. Jeg vil bare sige, at jeg er 100% frisk på at ligge din side alligevel, uanset hvad Men du det har siger. jeg ikke lyst til. Vil du med? Så kan vi drikke glas hvidvin. Nej, det vil jeg ikke.